Hej så, og velkommen til den her lille video. Det er jo sådan, at her i weekenden, der starter jeg et helt særligt forløb op. En live 21 dages challenge, hvor vi sammen genstarter mikrobiomet. Og hvis du har været med på workshoppen, eller du har set den efterfølgende optagelse, så har du allerede hørt lidt af det, jeg vil sige nu. Og du ved også allerede, hvor meget det her det kan rykke. Og hvis du sidder og tænker, det lyder også bare spændende, men hvad er det nu egentlig lige jeg får med? Så er det lige præcis det, du får overblikket over nu, helt konkret og helt ind til benet. Fordi det her, det handler ikke om, at du skal lave dit liv om. Det handler om, at du skal krydre det, du allerede gør, med små tilføjelser over de 21 dage. Ikke nogen forbud, ikke noget kalorietælling, bare stille og roligt med næring og nydelse i fokus. Og du behøver ikke at være perfekt. Du skal bare begynde. Og du skal heller ikke gøre det her alene. Vi gør det sammen. Det handler om at bygge vaner, der holder. Ikke bare i 3 uger, men langt bagefter. Du får en kort video hver uge på under 10 minutter, hvor jeg giver dig ugens fokus og små skridt. Det er din personlige pep-talk, og der er ikke nogen komplekse kostplaner. Der er konkrete, realistiske vaner, der passer ind i dit liv. Din eneste opgave, det er så at tage de her små skridt, og så sæt kryds. Det er simpelt, men sindssygt powerfult. Og mange oplever også faktisk, at det er ret hyggeligt at gøre det her, også sammen med andre. Så se det som en daglig reminder om, at du er i gang med at passe rigtig godt på dig selv. Alt, hvad du skal bruge, det kan du finde i dit lokale supermarked. Der er nogle enkelte ting, du måske skal have i et af de større, velassorterede supermarkeder, men ellers så kan du altså købe alt det, du skal bruge i almindelige danske supermarkeder. Hver uge, der får du også en checkliste, hvor vi har lavet lister med alt, hvad vi kan komme i tanke om af mikrobiomvenlig mad, og så har vi kategoriseret det, så det er super nemt og tilgængeligt for dig at se, hvad der er. Og så krydser du bare af i de madvarer, du allerbedst kan lide, og whoopty, så har du en indkøbsliste klar på under 2 minutter. Det er nemt, og det er overskueligt, og det er tilpasset dig. Du skal ikke lave særmad. Du skal ikke slæbe rundt med plastikbokse. Det her, det skal passe ind i dit liv, og det skal ikke være endnu en ting, der stresser. Så dit job, det er ret simpelt. Du skal tage dine små skridt, så skal du krydse af, og så skal du stole på processen, for du kommer til at mærke det også hurtigere, end du tror. Efter et par dage, der begynder kroppen at svare igen med mindre oppustethed, med mere flow, med mere energi, og det føles ikke dramatisk, men det føles rart. Og det er lige præcis det, der giver lysten til at fortsætte. Og efter bare en uge, jamen der vil du mærke en anden ro. Du vil mærke, at dine cravings, de begynder at miste grebet. Du får lyst til mad, der giver dig energi. Dit tankemøller, det stiller lige så stille af, og du begynder også at opdage, at du faktisk har fået lidt mere lunte. Det er ikke en kæmpe omvæltning, det er bare super rart, og det gør en forskel. Og efter de 21 dage, der kan du virkelig mærke det. Der vågner du lettere. Du har mere ro, både i hovedet og i kroppen. Sukkertrangen, den sidder ikke længere i førersædet. Du har overskud til at være nærværende, og din krop, den begynder at føles som din. Der vil også være meget mere ro i dine tanker omkring mad. Det kan godt være, at det stadigvæk ikke er helt perfekt på det her tidspunkt, men det er godt. Og det er det, der er vigtigt. Og det er den følelse, der giver lyst til at blive ved med det her. At det føles godt. Normalt så koster det her forløb 1.399 kroner for materialet alene. Og det er faktisk en ret god pris i sig selv, fordi du får en masse brugbar viden, struktur, inspiration og motivation. Men det, jeg inviterer dig ind i her, det er noget helt andet. Fordi med live-versionen, der får du ikke bare et forløb, du får en forandring. Du får daglig støtte, du får fællesskab, du får adgang til spørgsmål, du får opskrifter, du får personlig hjælp hele vejen. Derfor så plejer liveudgaven at koste 2.399 kroner, og det er stadig en virkelig fair pris. Men fordi du er med
her, så vil vi gerne give dig hele det her for kun 995 kroner. Alt det live, alt det personlige, alle værktøjerne. Så hvis der er noget i dig, der tænker, det her det kunne godt være starten på noget nyt, så er det nu, du skal lytte til den stemme. Hvis du gerne vil være med, så smider jeg et link i din indbakke sammen med den her video, så du kan sikre dig en plads. Og en ting skal du vide med sikkerhed. Tarmens mikrobiom, det spiller en kæmpe stor rolle for dit energiniveau, for dit humør, for dine cravings, for dit vægttab. Spørgsmålet det er bare, vil du nøjes med at vide det, eller vil du gerne mærke forskellen på din egen krop? Så hvis du kan mærke, at det her det kalder en lille smule på dig, så tag med. Du behøver ikke være klar til at ændre alting. Du skal bare være nysgerrig nok til at tage det allerførste skridt, og resten, det kommer jeg til at hjælpe dig med. For en ting er sikkert, du kan få det bedre. Og det starter ikke med mere viljestyrke og mere kontrol. Det starter med at støtte dit mikrobiom. Så vi starter sådan officielt på mandag, og jeg håber virkelig, du har lyst til at hoppe med. Vi ses.